सब पता नहीं है, तो पैदल जाई गाड़ी नहीं। Do you like some paper, you know? Paper, yeah. Ja, vi har set i nyhederne, at folk hernede, der går frygt flygtningen. Yes. Så vi så på Facebook, mange af dem, de efterlyste cigaretter og sådan noget som bind og lommetørklæder. Så det har vi nødt til at dele ud. I have paper, you know? Paper? Ja. Yeah. Velkommen til Danmark. Hvad? Jeg siger velkommen til Danmark. Velkommen. You're going til Sweden? Eller? Sweden. Sweden, yes. Sweden, du så. Altså, man er mere overrasket over, at de lige pludselig er her, man ikke har vidst det, for de har jo været undervejs længe, så... Ja. Jeg kan se, hvad er det for noget, du deler ud? Jeg har delt cigaretter og lighter. Ja. Og så har jeg delt trusindlæg, bind, lommetørklæder, drikkevarer og noget mad. Og du vil blive ved hele aften her? Ja. Og det er fremover også, når der kommer flere? Det kan du tro.